I kapitel 1 i situeret fremstilling der kommer forfatterne og Overgaard Nielsen med deres sådan, hvad skal man sige, teoretiske grundlag. Øhm, det første meget vigtige begreb de nævner her, det er begrebet literacy kompetence. Og øhm, begrebet literacy kompetence øh, dækker sådan set over alt det man skal kunne gøre med læsning og skrivning i det her modul har vi jo særlig fokus på elevernes skrivning. Literacy kompetencen hænger selvfølgelig sammen med, at eleverne skal have nogle rent tekniske læser- og skrivefærdigheder. Måske er det, som jeg har illustreret med billedet i dag, en skrivefærdighed, at man skal sådan kunne betjene tastaturet på en, en uh, PC, men det er jo også en skrivefærdighed at kunne stave, det er en skrivefærdighed at kunne sætte tegn, kunne sætte komme at kunne sætte sætninger sammen, så andre kan forstå dem, uh, have nok ord i sit ordforråd, at man kan vælge rigtige ord. Der er en helt masse færdigheder, der skal være på plads, og som hænger sammen med uh, literacy-kompetencen. Men bare det at have mange ord, og kunne lave korrekte sætninger, og kunne stave, og kunne sætte punktum, er ikke nok til, at man har literacy-kompetence, fordi literacy-kompetencen er bredere. Literacy-kompetencen er det man skal kunne gøre med læsning og skrivning for at klare sig ude i samfundet, i de skrivesituationer, samfundet øh, sætter os i. Det er, er det, som literacy kompetence går, går ud på, og det er det begreb, som hele den her bogsituerede fremstilling går ud fra. Øh, målet er at gøre eleverne literacy kompetente. Og for at, øh, at dykke dyk lidt mere ned i det, så skal vi have fat i, hvad for et kompetencebegreb bogen den går med. Og bogen den går med det, det, det her kompetencebegreb Som der har været en del diskussion om øh, i de senere år Kompetencebegrebet øh, er jo på en eller anden måde et begreb Der knytter læring og undervisning an til samfundets krav Når man bruger øh, begrebet kompetence så øh, siger man jo indirekte At danskfagets indhold Er ikke et mål i sig selv For eksempel er det ikke et mål i sig selv At lære at skrive gode sætninger Der hænger godt sammen øh, Danskfagets indhold er ikke et mål i sig selv Det er et middel til at ruste eleverne Til samfundets krav Så det der med at eleverne skal lære at lave nogle gode sætninger. Det er et middel til at lære dem at klare sig i de situationer, de skrivesituationer, de skal honorere i samfundet. Ikke? Så kompetencebegrebet er knyttet an til samfundets krav. På den anden side, så er det kompetencebegreb, som den her bog lægger for dagen, ikke sådan det samme som det der med, wow, nu skal eleverne kunne skrive i de genrer, som dansk industri synes, de skal skrive i. Altså det er ikke sådan noget med, at kompetence er lige med at kunne leve op til det sådan, øh, erhvervslivets forventninger. Eller sådan noget. Det, er ikke, det er det, de mener. De går sådan lidt mere med Knud Illeris kompetencebegreb, hvor at der ligger lidt mere i, i kompetencer. For eksempel, når vi snakker om, om, om skrivekompetence, så har det også, øh, så indeholder begrebet, altså det at være kompetent handler ikke kun om at kunne leve op til samfundets krav, men også om at kunne beslutte, være kreativ, kritisk, empatisk og yde modstand over for samfundets krav. Så det er sådan et lidt bredere kompetencebegreb, men det er jo selvfølgelig knyttet an til, som alle, hver gang man bruger kompetence, så knytter man jo an til samfundets krav. En pointe i den her bog er også, at kompetencer er situationsbestemte. Kompetencer er jo altid situationsbestemte. Kompetencer er altid knyttet til at kunne gøre noget i en bestemt situation ude i praksis. Øh, og som, som bundsgård siger, ikke bare at kunne gøre noget, men også at vide, hvad der skal til at kunne håndtere udfordringerne i sådan en, en given situation. Det er hele tiden de her situationer, øh, Massen overgår Nielsen er optaget af, og det er jo også derfor, deres bog hedder Situeret Fremstillingen, derfor de går med kompetencebegrebet, i stedet for måske at gå med et mere øh, traditionelt dannelsesbegreb øh uh, massen og overgår Nielsen går også med uh, med uh, uh, med det der med uh, undskyld nu glemte jeg også det. De går også med Bak Bjerregårds skrivekompetencebegreb. De citerer Bak Bjerregård på side 17 for at have skrevet, at skrivekompetencen er kompetencen til at kombinere en tekst med et skriveformål med øje med udgangspunkt i en forestilling om en skrivesituation. Så det er det, skrivekompetence er. Det er ikke bare at kunne lave en tekst, det er også at kunne lave en tekst med en konkret situation for øje. Øh. Så det er deres definition af skrivekompetencer. Og derfor så giver de ligesom tre didaktiske råd øh, i det her kapitel 1. Øh, til læreren. Ikke? For det første, så siger, altså det, de siger, det er, at hver gang du vil have dine elever til at skrive en tekst, så skal du designe tekstsituationen med omhu. Altså du skal kunne beskrive tekstsituationen detaljeret for eleverne. Du skal stille, altså hvilken situation teksten skal indgå i. Modtagere og så videre Du skal kunne stilacere Elevernes håndtering af den her situation Og forståelse af den her situation Og du skal undgå at forenkle situationerne Fordi ude i virkeligheden Der er de her skrivesituationer ret Kompleks Ikke også. Du skal, du skal vælge nogle autentiske skrivesituationer, øh, eller konstruere nogle autentiske skrivesituationer, som du ikke forenkler alt for meget. Til gengæld så skal du virkelig stillassere og hjælpe eleverne med at forstå de her skrivesituationer. Det er de tre råd, som, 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 som første del af kapitlet slutter med. Så går de, nu forlader vi begrebet kompetence og går over til det andet centrale begreb i deres overordnede begreb, literacy kompetence. Og det andet centrale begreb, det er begreb literacy. Og literacy er der jo mange, der bruger lige for tiden. Øhm det, som overgår Nielsen og Massen vil fremhæve, det er, at literacy-forskningen jo ligesom går på to ben. Hvis vi siger det der med literacy-kompetence, altså overordnet kan vi tage den her definition fra starten af kapitlet om, at literacy-kompetence det er at kunne begå sig i de situationer, øh, man, med, med, man møder i forbindelse med skrivning og læsning. Det er literacy-kompetence. Og den her literacy-kompetence den, øh, den har selvfølgelig et forskningsgrundlag, altså det der med, at man, man overhovedet taler om literacy-kompetence, skyldes selvfølgelig. Øh, at der er nogen, der har forsket i det. Og literacy -forskning har ligesom to ben eller to forskningstraditioner. En, en, semiotisk orienteret literacy, der forsker rigtig meget i multimodale tekster, og hvor, de her, hvor en, nogle af pointerne er, at literacy kompetence gælder, alle semiotiske ressourcer. Så når jeg heroppe i starten kom til at skrive, at uh, literacy kompetence, det er alt det, man skal kunne gøre med læsning og skrivning, så skal man ifølge den her det her semiotiske ben i, i forskning virkelig forstå det her med læsning og skrivning meget meget bredt det er også derfor de nogle gange siger læsning og fremstilling i stedet for læsning og skrivning fordi den her literacy kompetence det man skal kunne gøre det handler om noget man skal kunne gøre med alle semiotiske ressourcer altså alle de modaliteter man kan bruge når man laver en tekst levende billeder, stille billeder, tegninger grafer, ord mellemrum, alt muligt så fremstilling er andet og mere end skrivning. Og den, den abonnerer de sådan set på her i bogen Situeret fremstilling, at vi skal, vi skal tænke semiotisk, når vi tænker literacy-kompetence. Vi skal også tænke i andre modaliteter end lige skrivning. Så, men det de næsten bruger mest tid på i kapitlet, det er at fortælle om, hvordan de også står på sådan et sociokulturelt, en sociokulturel literacy-forskning. Og i den sociokulturelle orienterede literacy-forskning, der forsker man rigtig meget i tekster som sociale handlinger. Om tekster som situerede, som forankrede i situationer, der er sociale og kulturelle. I den sociokulturelle orienterede literacy-forskning, der kan man ikke tale om en tekst som værende løsrede fra situationen. Teksten er altid en social handling. Teksten er altid en modsager. I har mødt det lidt før, når jeg har, når jeg har snakket om, om genrepædagogikken, at der er altid en hensigt med modtageren. Der er altid noget, man vil med sin modtager. Der er altid en modtager, der er altid en situation. Og de her situationer er øh, sociale. altså Det er noget med mennesker, der er involveret og kommunikerer med hinanden. Og de er også kulturelle. Forskellige kulturer kan have, have forskellige øh, slags tekster, fordi de også har forskellige øh, situationer forskellige situationer i forskellige samfund hvor man skal bruge skrivning og læsning. Når man skriver så deltager man sådan set i sådan en, som producent i sådan et økosystem af tekster. Man skriver ind i situationer som mange andre også har skrevet ind i. Og i hvert sådan et økosystem, der er der nogle uskrevne regler, der er der nogle måder man skriver på, der er der nogle genrer, der er der nogle bestemte kvalitetskriterier. Hver af de her økosystemer kalder Barton for en tekstverden. um Og børn deltager jo selvfølgelig i nogle tekstverdener i skolen, men de deltager jo altså også i nogle tekstverdener i fritiden. Når de for eksempel sidder og chatter med nogen, så er det en tekstverden, de er inde i, med, med sine egne normer og kvalitetskriterier. Hvis de for eksempel laver memes, så er de inde i et helt bestemt økosystem, som er sådan, tilhører måske mest fritidskulturen. Hvis de derimod sidder i skolen og skal skrive en anmeldelse, en film, så er de inde i et andet økosystem, øh, som ikke kun indeholder de anmeldelser, man sidder og skriver i skolen, men som også er et økosystem, der består af professionelle anmelders øh, anmeldelser, for eksempel i aviser eller i netaviser og andre steder. Ikke? så man taler rigtig meget om øh, den her situation at den ikke det er ikke kun den konkrete situation jeg sidder og skriver i det er ikke kun at øh, hov, nu skal jeg skrive nu skal jeg forestille mig at jeg skriver en øh, et et læserbrev en lokal avis det, man, det er jo selvfølgelig et økosystem, at man skriver til, til læserbrev til Måske har man oven købet fået nogen ned til, på den lokale avis til at give børnene respons. Ikke? Så er der jo en konkret situation her, men der er jo også den overordnede situation. Hele det økosystem, der handler om at skrive læserbreve, det deltager man også i. Uh, og det, det er det, at den sociokulturelt orienterede literacy er interesseret i, at, kunne, at eleverne skal kunne begå sig i de her selvfølgelig nære og konkrete situationer, men også i de her økosystemer af forskellige skrivesituationer, vi har i, i samfundet. Og, og, øh, og nu efter, efter sådan lidt literacy lige er blevet afklaret Så skal vi altså også have afklaret hvad de mener med Hvad mener de overhovedet når de skriver en tekst øh, i det her kapitel øh, I situeret fremstilling og i resten af bogen også Hvad mener de en tekst er Og der definerer de øh, ret præcist hvad de mener en tekst er De mener en tekst det er en social handling Det var altså det der med modtageren og en hensigt med modtageren Det er en social handling hvor der bruges betydningsskabende tegn til at håndtere en situation. Altså både til at håndtere den konkrete situation, at man skriver til Østerbølstrup lokalavis, men også til at håndtere den situation, der hedder det helt store økosystem, det at man skriver ind i en, en gammel, gammel genre i virkeligheden. Så det er det, de definerer tekster som så skal vi videre til deres definition i grundbogen her af begrebet genre. Fordi bare for det, at bogen hedder situeret fremstilling, betyder ikke, at den er anti pædagogisk Overhovedet ikke. Den øh, har nogle, massen øh, Madsen overgård, Nielsen har nogle slags genrepædagogik, som de forholder sig lidt kritisk til, og andre slags genrepædagogik, de godt kan lide. Og i hvert fald, så synes de, at genrebegrebet, det er centralt. Og så starter de jo altså med at skrive i kapitel 1 om genrebegrebet i den slags genrepædagogik, som de ikke kan lide. Og den slags genrepædagogik, de ikke ret godt kan lide, det er blandt andet øh, sådan en slags genrepædagogik, som den anden bog, jeg har, øh, Lad sproget være, som den er eksponent for. De er ikke ret vilde med sådan, Lad sproget øh, Så nu beskriver de først, hvorfor de ikke kan lide den slags genre, den slags genrepædagogiks definition af, hvad en genre er. Bum. Det kommer der her. Ifølge den genrepædagogik, de ikke kan lide, øh, er der jo øh, øh, otte grundlæggende situationer. Årgård øh, Nielsen og Massen kalder dem situationer. I La bærer kalder de dem tekstaktiviteter eller tekstfunktioner. Der er otte grundlæggende tekstfunktioner eller situationer, som ikke ændrer sig over tid. Det er sådan set ikke det her... Madsen og Nielsen er uenige i, de er også enige i det der med, at jamen, vi har der nogle, nogle, nogle helt overordnede situationer, det at berette personligt, det at berette fagligt, det at fortælle narrativt, det at beskrive lyrisk, det at beskrive informerende, det er sådan set de grundlæggende situationer, hvis man skærer kagen meget, meget groft. Så kan man sige, hvis man skærer kagen så groft og igen hopper op til første slide, så kan man sige, at literacy-kompetence, det er det, man skal kunne gøre med læsning og skrivning i de her grundlæggende skrivesituationer, samfundet sætter en i, nemlig det at kunne fortælle det, at kunne beskrive informerende osv. Men det, hvis man skærer kagen meget groft, og i, øh, i den genrepædagogik, som de ikke kan lide i den her bog, der gør man jo så det, der siger man, øh, som for eksempel øh, de siger i sproget bærer, at en genre, det er ligesom en gruppe tekster, der realiserer en tekstfunktion på en bestemt måde. Og genren, den er afhængig af situationen, og derfor så ændrer genren sig over tid. En genre, den kan, den kan ændre sig selv den kan også bare forsvinde, og der kan komme nye genrer til. Der kommer hele tiden nye genrer til. Æ, det her, det er den, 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 sådan traditionelle forståelse, som de her massen overgår Nielsen ikke er, er så vild med. Fordi det kommer lidt til at virke, siger de, som om, at genren, det bare er sådan et, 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 en form for... Øhm, en form for undersituation under de her overordnede situationer. Sådan, sådan virker det, synes de, og det har de nok også ret i. De kan så ikke så godt lide øhm, og det. Og de det, de det, de kritiserer den her slags genrepædagogik for, det, de for eksempel vil kritisere, at der sprog vi for, det er, at, øhm, at sådan en slags genrepædagogik her kommer rigtig meget til at tænke, når ja, der er et uendeligt antal genre under hver tekstaktivitet. Så kigger vi på den det her uendelige flow af genre, og så plukker vi dem ud, der sådan er vigtige for at kunne klare sig godt i skolen og uddannelsessystemet, og så arbejder vi med dem. Og det kan øh, massen overgår øh, Nielsen ikke ret godt lide, fordi de synes, man mere skal tænke i samfundets krav, end man skal tænke i uddannelsessystemets krav. Det er deres holdning. Men altså, hvis man går med sådan Lad sproget bære, ja, så vil man typisk tænke, at vi plukker de sanger ud, som, så, hvor vi kan være helt sikre på, at hvis vores elever kan dem, så kan de klare sig videre i uddannelsessystemet. Altså man lærer fokusere på, at eleverne lærer at klare sig godt i de genrer, der ligesom tæller i skolen. Det lærerne også tit gør, hvis man, hvis man går med den model her, den her det her det her, den her forståelse af genrebegreb, det er, at man, man, man laver sådan nogle detaljerede øh, dekonstruktionsdiagrammer. Altså man piller, man laver nogle beskrivelser af genrene, som er sådan næsten, øh, som er meget, meget detaljeret. Og for eksempel i Lad sproget der slutter hver eneste kapitel med sådan en meget detaljeret beskrivelse af, jamen de her, de her slags processer skal der være med den her tekst, funktion tekstaktivitet de tager kun altså de tager sådan de overordnede tekstaktiviteter ja. øh, når man skriver fortællende så skal der være de og de processer der skal være de og de omstændigheder der skal være de og de øh, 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 de her de deltagere, den skal være opbygget sådan og sådan, når man skal bruge de her de Sådan en oversigt, som den, øh, de kommer i, i, i slutningen af hver kapitel, eller sproget bærer, vil overgår Nielsen og Madsen kalde for sådan et dekonstruktionsdiagram. Og det er det jo også. Det er jo sådan et diagram, eller et oversigt, læreren kan bruge, når hun skal dekonstruere teksten for eleverne, hvis hun nu bruger The Teaching Learning Cycle, og hun har den her modeltekst op på tavlen, så skal hun jo vise, hvad det er for eleverne, hvad det er for nogle, nogle, øh, nogle processer, man bruger i den her sang, og dertil bruger hun de her øh, dekonstruktionsdiagrammer. Det er ikke det er ikke sådan lige øh, massen overgår Nielsens kop til, altså de går ikke med the teaching learning cycle, de går heller ikke med det her med de her med dekonstruktionsdiagrammer. Jeg har faktisk også lavet sådan nogle dekonstruktionsdiagrammer til jer, fordi jeg har lavet sådan nogle word dokumenter, hvor, hvor, jeg, hvor jeg skriver systemnetværket for forklaring og ser sådan her ud, ikke? og så kommer jeg med sådan en oversigt der, så jeg er også sådan lidt af at lade sproget bære -agtig. Sådan, er vi, sådan har vi nogle forskellige udgangspunkter. De kan ikke ret godt lide de her detaljerede oversigter, fordi de mener dels, at man kommer til at, at gifte sig med teaching-learning-cycle-modellen, som de ikke så godt kan lide. Øhm, man kommer også til nogle gange at forsimple. Altså, når man arbejder på den her måde, så er det nemmest at arbejde med monogeneriske genrer. Altså med sådan nogle genrer, hvor man siger, at de er øh, enten, så er de berettende personligt, eller er de fagløberettende, eller er de fortællende, eller er genren lyres. Det er nemmest at arbejde med en tekst, der simpelthen tilhører en bestemt tekstaktivitet, en bestemt tekstfunktion. Øh, og på den måde, så kommer lærerne tit til at forenkle, når de vælger genrer ud, de vælger nogle genrer, der hører til, øh, der hver hører til en tekstfunktion. Og sådan er, så samfundet ikke ud, siger Madsen overgår Nielsen. Vores samfund ser altså faktisk sådan ud, at der er rigtig mange af de her genrer, som er sådan et mix af forskellige tekstaktiviteter. Så det skal man lige huske, og lad være med at forsimple for meget. Så er der også, når man har sådan nogle dekonstruktionsdiagrammer, så kan man altså godt, så kan de nemt blive opfattet af eleverne som regler, Okay. Når det er, I laver en lærefaglig analyse, så skal I formulere sætningerne sådan og sådan. Jeg lavede jo øh, da for et stykke tid siden en dekonstruktion af perfekte lærerfaglige analyse og, øh, og, og det kan da godt lidt komme øh, til at virke som om, at jeg giver øh, jer studerende nogle regler for, hvordan I skal gøre. Okay? Og øh, altså, Massen overgår Nielsen er ikke så pjattet med det der med at give nogle faste retningslinjer eller reglerne. la regla. Så det er deres kritikpunkt på, på den her. De, synes, de har også et andet kritikpunkt. De henviser til noget forskning af, ikke fra 2001, men selvfølgelig fra 2001, af den, den, græs, eller den, græske, den norske skriveforsker Freudis Hertzberg, hvor hun har fundet ud af, hun har lavet sådan nogle undersøgelser med en forsøgsgruppe og en testgruppe, hvor forsøgsgrupperne blev undervist rigtig meget i genretræk, altså fik meget direkte undervisning i genretræk. Og der vil jeg lige sige, det var ikke Teaching Learning Cycle, Herzberg brugte det der. det var simpelthen sådan noget med øh, at stille sig op, gå ind i anden B og sige, øh, nu skal vi skrive eventyr nu, nu skal vi først så skal vi lige snakke om, hvad er det et eventyr skal have, nå ja, der skal være tre prøver, hvad for nogle ord kan være, altså man snakkede om eventyrsgenren uden at tale med udgangspunkt i en bestemt modeltekst i, i Herzbergs forsøg og der fandt hun altså ud af at Hertzberg, at det virker ikke en skid fordi øh, efter det her forløb så var de elever, hvor de havde haft de her, den her direkte genreundervisning, altså været inden de at fortælle dem, hvad for nogle krav, der var til eventyrshjangere, de skrev stort set lige så dårlige tekster, øh, som lige så dårlige eventyr, som den anden gruppe, der ikke havde fået den her undervisning. Så genrebeherskelse konkluderede Herzberg, øh, lærer, altså når der så er nogen, der er bedre til at skrive eventyrgenren, så må det jo være noget, de har lært ubevidst, ikke? Det, det har åbenbart ikke noget at gøre med, at hun har stået og fortalt øh, noget med, øh, at øh, du skal huske at have tre prøver med. Og sådan. Så den her direkte undervisning i genretræk, den har en ret ringe effekt på kvaliteten af elevernes tekster. Det kan man sådan set ikke bortforklare, at, at den har det, har, det har de sådan set ret i, i den her bog. Øhm, og noget af det, der, som øh, Hersberg konkluderede, også med, sammen med, øh, som en, der hedder Randi Solheim, også en, nordmand, også konkluderede, det var, at når man skriver, så skal man passe på at ikke kun fokusere på form, altså fokusere på, at du skal have den slags processer, den slags deltagere, den slags omstændigheder. Du skal også fokusere på indholdet, du skal fokusere på brugen, på den handling, teksten udgør, og på det formål, teksten har. Og det er det, Sigmund Ongstad, han har lavet sådan en lille fin grafisk model med, der hedder skrive. Den er her inde i midten. Der har vi det der med at skrive, og, og, og så har vi det der med, at hvis man tænker at bruge den her som lærer, så vil man sige, at und, noget, af tiden i, noget af tiden i undervisningen skal simpelthen også gå med at snakke indhold. Det skal ikke alt sammen gå med at snakke form. Øh, noget af tiden skal også gå med at snakke, hvad skal vi bruge teksten til? Hvad er det for et formål der er med teksten? Hvem er modtageren osv. Så, så det er sådan en lille mini-mini-mini tilrettelæggelsesmodel ovenpå uh, skrive Nå, men det her, det var sådan set genrebegrebet i den slags genrepædagogik, som de ikke kan lide. Nu kommer de til den slags genrepædagogik, som de godt kan lide, og det er Michael Hallidays genrepædagogik. Og Michael Halliday, han opererer altså fuldstændig på samme måde som i sproget Bære, med de her otte grundlæggende situationstyper, generaliserede sociale sammenhænge, også kaldet tekstaktiviteterne. Kære barn har mange navne, men det er de her tekstaktiviteter, øh, og de ændrer sig ikke over tid. Til gengæld, så har jeg sat et stort fedt rødt kryds over det her med genre og pilen over til det, fordi relationen mellem genre og tekstaktiviteter er lidt mere kompliceret øh, hos Halliday, end den er i det sproget og, og Og den er kompliceret på en måde, der gør, at at, øh, i situeret fremstilling, der kan de godt lide halliday, men de kan ikke rigtig lide at sproget bære. Øhm, Halliday's, øh, da, Hallidays, forståelse af relationen mellem genre og tekstaktivitet gennemgår jeg i den her video, hvad er genre og genreorienteret undervisning. Så det vil jeg ikke sige mere om her. Hallidays tre registervariabler er noget, som rigtig mange skrivdidaktikere har brugt til at lave nogle didaktiske planlægningsmodeller til skriveundervisningen ud fra. Og de her tre registervariabler, de hedder også noget forskellige. Kært barn har mange navne. Men overordnet set, så er Hallidays registervariabler, det er ligesom inspirationen bag ved Beverly Davianca's sneglehusmodel. Øhm, og, men det, det er også inspirationen til den her øhm, didaktiske planlægningsmodel, der kommer noget om i kapitel 2 i situeret fremstilling. Og den didaktiske planlægningsmodel, den kalder de selv øh, Massen og Åger Nielsen for fremstillingsfire perspektiver. Så det er altså to forskellige didaktiske planlægningsmodeller, der begge to øh, ligesom er, er en omsættelse eller tager udgangspunkt i Hallidays registervariabler. Og øh, i forhold til sneglehusmodellen, øh, der underviste jeg i den 8. februar. Hvis I ikke kan huske det, så kan I gå tilbage og kigge det der PowerPoint, der hedder kort om sneglehusmodellen. Sneglehusmodellen tager helt klart udgangspunkt i registervariablerne. Uh, og der, hed, der hedder registervariablerne noget anderledes end de gør her i den her bog Situeret fremstilling, der hedder de uh, ideationel, tekstuel text, og interpersonel metafunktion. Herover i den her bog, der hedder de field, tænder og mode, men det er de samme tre ting. Ikke? Det er helligdags registervariabler, bare henholdsvis på dansk og engelsk. Hvis man uh, går med uh, uh, vores bog her, situeret fremstilling. Så uh, er de her fire perspektiver, Uh, som, som indgår i deres didaktiske tilretningsmodel, uh, de, de, de realiserer til sammen både arbejdet med fil, tenor og mode. Altså fil, det handler om uh, felt af social handling, der udspiller sig i teksten, altså formidlingen af indholdet. Tænder handler om de roller, uh, teksten ligesom sætter afsender og modtager i. Øh, Afsat og relationen og mode handler om de sproglige træk, især noget med, hvordan man får teksten til at hænge sammen. Sammenhæng, format, overordnet struktur af teksten, kohesionssignaler og sådan noget. Og det kommer der meget mere om i kapitel, kapitel, kapitel 2. Øh, det sidste er sådan teoretiske. B'en, bogen situeret fremstilling står på, eller den her model, og deres skrivemodel står på, det er scenariedidaktikken. Og hvad er scenariedidaktik? Jamen scenariedidaktik, det er en didaktik, der har et scenarie, og det her er stadig forkert, det går godt. En didaktik, der har et scenarie som didaktisk kerne på. Et scenarie, en konkret situation. Og her der er det tekstsituationer, vi snakker om. Der er det tekstsituationer, vi snakker om, og tekstsituationer er altså, Selvfølgelig de her generaliserede situationstyper som faglig beretning, men det er også de lidt mere konkrete øh, tekstsituationer, hvor vi, øh, vi har fx skrevet læserbrev, eller sådan noget, hvor, hvor, der, hvor der er realiseres en eller flere af de her tekstaktiviteter. Så når en tekstaktivitet, den er en tekstsituation ligesom er omdrejningspunkt, jamen så har vi sådan set en, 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 en scenariedidaktisk baseret model. Ikke? Så, øh, så, så de vil jo så sige, at deres øh, fremstillings fire perspektiver, det er en scenariedidaktisk planlægningsmodel for skrivninger. Og de henviser til forskellige forskere. For eksempel en, der siger, at man skal føres ind i den situation, faget udspiller sig i. Det er ikke nok at vide noget om noget øh, om faget. Det er heller ikke nok at have færdigheder. Det er ikke nok at kunne sy og tilskære genrer korrekt. Man skal også kunne agere i de situationer, genrerne udspiller sig i. Og, øh, og, scenariedidaktikken også, altså har også nogle tråde ud i for eksempel Lene Tangårds læringssyn. At læring, det er altid noget, mennesker gør sammen. Og i scenariebaseret forløb, der, er det meget, meget, der arbejder man, der bruger man meget tid på at genkende træk ved situationer. Så børnene skal hjælpes til at genkende tekstsituationer i skolens skriveundervisning som en type af social situation, man også kunne havne i uden for skolen. Hvis man sætter eleverne til at lave et læserbrev, så er det ikke nok, at man, øh, man viser dem, hvad for nogle processer og omstændigheder de skal bruge. Man skal også, det må man gerne, men man skal også spørge, har du prøvet at argumentere for noget før? Hvor henne? Hvordan gør man det? Hvem er modtagerne? Hvorfor gør man det? Hele tiden situationen i centrum.